Med sin opvækst i Fensmark besluttede Linette Bak sig i 2014 for at kende sin barndomsbys historie. For da hun var barn i Fensmark, var hendes umiddelbare tanke egentlig ikke, hvordan historien var skruet sammen. Det tænkte hun ikke så meget over. Som barn legede hun på Kælkebakken, skøjtede på gadekært og legede i æbleplantagen på gården, som den blev kaldt. Senere festede hun i bordtennispavillonen og mødtes et par gange om ugen i ungdomsklubben Oasen. Dengang tænkte hun for eksempel ikke over historien, der hørte til Fensmark Kirke, eller hvem digteren Christian Winther var, og hvordan mindestenen for digteren havde fundet sin vej til præstegården. Hvordan fladsågetrollen blev skabt i atelieret af Arne Bang. Hvordan alle de dramatiske historier fra Holmegårds glasværk var blevet til. Eller hvor farligt livet kunne være i Holmegårds mose. I 2014 gik hun simpelthen i gang med at lære sin egen barndomsbys historie. Og det blev til meget mere end det. For eksempel Facebook-siden Nye og Gamle Fensmark, hjemmesiden fensmarkby.dk og bogudgivelserne Fortællinger fra Fensmark, første og anden del. Vi må erkende, at hun har taget revanche og lært sig barndomsbyens historie at kende, og det er der kommet en række programmer ud af. I dag skal vi besøge Tage Sejling. Tage Sejling, han var brugsuddeler i 38 år i brugsen i Fensmark. Så vi glæder os rigtig meget til at høre hans historie. Så lad os modere til ham. Nå. Hej Tage. Hej. Velkommen. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Ja, det må du gerne. Igen. Ja. Skal vi lukke døren her? Jeg glæder mig, da du kommer en gang imellem. Det er godt, det er godt. Åh, de gamle ben. Jamen, jeg vil gerne sige tak til Tage, fordi jeg har fået lov til at komme her i dag. Det er jo tredje gang, jeg besøger Tage. Først har jeg besøgt Annie og Tage, da de boede i Næstved. I Sydbyen, så har jeg besøgt jer her på Kildemarkscenteret, og nu besøger jeg så dig i dag. Så jeg vil gerne have lov til at sige rigtig mange tak, fordi jeg måtte komme her i dag og lytte til din historie. Du har jo været brugsuddeler i mange år i Fensmark. Ja, jeg var det så. Kunne du tænke dig at indlede historien med lidt og fortælle, hvordan det var, dengang du var brugsuddeler? Ja, det er da godt. Det første billede her, der har vi et rigtig godt billede fra af brugsen, Fensmark Brugsforening. Ja, det som så ud, da jeg kom. Ja. I 1953. Det var så Niels Peter Marius Clausen, der havde brugsen på daværende tidspunkt. Ja. Ja, indtil 46. Ja. Så overtager du brugsen. Nej, det går Jørgensen. Det går Jørgensen, men ja. I 1953, så efter Jørgensen, så overtager du brugsen. Ja, det er rigtigt. Ja. Og kan du fortælle lidt om det billede der? Ja, det kan jeg da. Den moderniserer. Ja. Det er simpelthen efter moderniseringen af det første billede. Ja. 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 Og som den så ud, da jeg kom. Lige nøjagtigt, ja. I 53. Ja. Og der har overhovedet ikke rørt noget som helst siden 1932. Hold da. Ja, der var jo beboelse i den ene ende af huset, ja. Og butik i den ene ende. Ja. Og så var der kommiværelse ovenpå og soveværelse. Og så en gang imellem, så kom der andet end kommi ind i soveværelse.
Skal vi prøve at bladre videre her engang? Ja. Så er der lidt her fra nogle billeder, hvor generalforsamling i marts 1956. Ja, fordi der skete jo det, at da jeg kom, så synes jeg, der trængte til at blive lavet om. Og til at man, men formanden, det var en, det hed Jens Peter Hansen. Ja. Der fik jeg den besked, at der var ikke råd til det, og der var butikker nok i Fensmark i forvejen, så der var ingen grund til, at brugsen skulle bygge om. Nå. Men så i 1956, der var der generalforsamling, og der blev det så vedtaget, at brugsen skulle moderniseres, fordi jeg blev ved med og ville have lært det. Vi kunne jo ikke have det gamle bras liggende. Det blev det. Vedtaget på generalforsamlingen i 1956. Og så gik de i gang med at modernisere. Ja, og det er som det så ud lige før nedrivningen her i 56. Ja, det, dermed bliver det revet ned. Ja. Så er der gang i ombygningen, og den er sådan set foretaget her i 1956. Ja, der står her brugsen efter ombygningen i 1956. Ja. Der er kommet et vindue mere. Et vindue mere, ja. Så kommer der en trappe på også, det er i 1957. Ja, og så hernede, det er så i foråret 1960, der bliver butikken lavet om til tag selv. Ja, selvbetjening. Men i 1960, det bliver fuld selvbetjening og kontant betaling. Hold da. Så har vi et fint luftfoto her. Ja, det er bare et billede for at tage fra luften. Men det er jo lidt, det er meget sjovt, fordi der har vi jo både gadekæret, og vi har... Ja, der er det blevet lavet rundt. Lige nøjagtigt, ja. Fordi der har jo, det har jo sådan set været sådan firkante med en sliske ned, hvor hestene kunne gå ned i gamle dage. Ja, ja. I 1962, der bliver Orla Jensens gård jo solgt til kommunen. Skal vi lige sige, at Orla Jensens gård, det er den, der ligger heroppe? Ja. Så man lige ved det. Det er meningen, at der skal laves et butikscenter, der hvor, hvad hedder vejen der? Elmevej. Ja. Men det bliver aldrig til noget. Nej. Og dengang, der købte brugsen jo to grunde der. Ja. Og som vi så senere bygger på. Vi prøver lige at bladre om en gang her. Ja. Hold da. Ja, det er bare personale. Ja. Det er det personale på det tidspunkt. Ja, i 1957. Det er jo Kaj Larsen, som senere blev borgmester i Fensmark. Lige nøjagtigt, ja. Der er et flot, godt billede af ham der. Ja. Det må man sige. Det er der, vi har indbrud. I 1960. Ja. Ja, og det var lige før jul. Vi havde det der, den der boks ude i vores entré, inde i lejligheden. Den var simpelthen muret ind i muren. Ja, det var den. Ja. Og hvordan de er kommet ind, det ved jeg ikke. Der var ikke øl og sådan noget. Nå. De var kommet ind af fordøren. Det var ude i vores entré. Ja. Der var sådan en dør der. Så så den sådan ud næste morgen. Og det stjal for 13.000 kroner. Det var mange penge dengang. Ja, det var det da. Det var en fredag aften, at jeg lige havde låst det ind. Var det simpelthen omsætningen for brugsen, der blev lagt derind, eller? Ja, ja. Ja. Ja, det var jo alle pengene, og der var også kvitteringer derude og sådan forskellige ting. Og så har du et lille billede af gadekæret her, hvor det var... Det var inden det blev lavet rundt. Ja, det er meget sjovt at se, ja. Og der kan man jo simpelthen se her, hvor hestene kunne gå ned ind fra Stenskovvej, når de skulle ned og skyldes. Ja. Og man kan også se, at sikkerheden, den var jo ikke lige så meget up-to-date, som den er i dag. Fordi det var jo brugsens gamle formand, Jens Peter Hansen, der lavede den rundt. Okay. Og så skal vi lige have Annie på banen, synes jeg. Du ja, har jo, hun maler kaffe. Ja. Ja. Du har jo været gift med Annie i hvor mange år til? 68. Ja, ja.
Så jeg lovede dig jo, at når nu hun ikke var her i dag, så vi stadigvæk skulle mindes hende. Så jeg tog en lille ting med herovre i en taske, som hun i hvert fald ikke har glemt på dagen i dag. Så jeg tog et lys og en lighter med, og så synes jeg, vi skal køre ud og tænde et lys ude på hendes grav og mindes hende på den måde, når hun ikke kan være her i dag. Og så synes jeg også, vi skal se det her fantastiske billede. Det kan lige komme ind, når vi alligevel taler om Annie. Og hvornår er det fra, Tage? Det er, da vi har guldbryllup. Ja, ja. Herude i Appenæs. Hvor jeg besøgte jer første gang. Ude på Plantevej. Ja. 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 Skal vi prøve at gå videre engang? Ja, det er ikke andet. Det går, jeg laver vinduer. En ung, flot herre, ja, ja. Hvor du står her og pynter lidt i forretningen. Ja. Og der har vi jo så... Det er Arne Bangs skulptur, hvor Danmark flyttes fra hjørnet dernede, og så over på, derovre på, ved Ollersgård og ved Gadekæret. Og det sjove ved det her også, det er faktisk, man kan se Fensmarks handelsgartneri her i baggrunden. Ja. Ja. Så kommer der gang i udstykningen. Ja. Af Ollersgård. Ja. Ja, den startede jo derovre i Ahornvej og Bøgevej. Det er noget af det første, der bliver lavet. Ja, ja. 1964, der søger Brugsen og rådgivningen hos FDB's udstødningsafdeling og foreslår, at den gamle brug skal rives ned, og der skal bygges en helt ny brugs. Så det er kaldt en typebrugs på 265 kvadratmeter. Og vi havde jo i forvejen købt to grunde. De foreslog, at vi skulle gøre det der, og det bliver vedtaget på generalforsamlingen, at vi går ind for FDB's forslag. Men når du sådan tænker tilbage, var det så ikke sådan lidt hårdt også at skulle blive ved med at udvide og udvide? Nej. Du havde bare blod på tanden. Det var jo spændende. Det var spændende, ja. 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 Så det der kan du se. Julebrusen. Ja, der er lavet sådan et skilt, hvor der står julebrusen på. Ja, det er meget skægt, ja. Julen 1967. I 66, der bliver Peter Nielsens gård solgt. Ja. Kravmosegård. Ja, Kravmosegård, ja. Ja, og købt af kommunen. Og så siger de, at i løbet af kort tid, så vil der være 350 flere parcelhus i omegnen der. Og så det viser så hurtigt, at den nye brugs er bygget for lille. Nå. Og det besluttes at lave brugsen til supermarkedet. Det gjorde vi der i 1970 eller der omkring. Nu kan jeg... Og det vil så sige, altså, hvad forskel er der? Der er den forskel, at når man bliver supermarked, så får man slagterafdeling. Det bliver påbegyndt i 1971 at bygge det der supermarked der. Der er det så, at vi skal låne nogle penge i Bikuben. Og det kan vi også godt på betingelse af, at de får lov at blive bygget ind i den ene ende. Ja, det kan jeg godt huske. Ja. De skal have 100 kvadratmeter, og salgsareal, det bliver på 550 kvadratmeter. Jeg kan faktisk godt huske, at Bikuben den lå der, fordi de havde sådan en flot telefon lige til højre, når man kom ind, der spillede musik. Ja. Og den har jeg faktisk et billede af, hvor jeg står og hører musik i den til næste tidene. Ja, vel. Så det må have været et par år efter. Ja, men det er jo bare nogen skulle pilles ned i det var på midlertid, ja. Men jeg kan jo også huske, du fortalte mig på et tidspunkt, nu har du læst begge mine bøger. Ja. Og du håber jo på et tidspunkt, der kommer en tredje. Ja. Det spørger du mig om hver gang, når jeg kommer. Og så fortæller du mig, fordi Ludvig han er jo med i min første bog, Glasmager Ludvig Christensen. Ja. Men Ludvig, han kom op og steg i brusen. Ja. Og hvad var det lige nok, det der skete? Han skulle altid have en plads ude i bagbutikken og se at drikke en bajer. Ja, ja. Og det fik han hver gang, han kom. Ja. For det var ellers ikke noget, vi serverer øl i bagbutikken. Nej. Men han,
Det var hans ønske. Så skulle han bare sludre lidt? Han blev der måske lang tid, ja, eller bare... Ja, en halv times tid, eller sådan noget. Så det var meget, han var meget hyggelig. Og så var der noget med, han havde sin helt egen plads? Ja, ja. Han havde fast plads. Ja, og han havde jo også et kaldenavn. Den fine Ludvig. Ja, det kan jeg ikke huske. Nej, det gjorde han. Det var hans kaldenavn, ja. Ja. Så... Og det er så, da det er lavet om til supermarked efter ombygningen i 1972. Ja. Og det var jo overfor, hvor vognmandsgården den lå. Ja, ja. Der boede jeg jo de to første år af mit liv. Nå, ja, ja. Ja. I siden af Inger og mælkemanden Evald. Det er det nye supermarked efter om det er lavet om i 1972. Frederik Jørgensen. Ja, det er formanden. Og dig? Ja. Ja. Og I er simpelthen klar til at åbne døren? Til alt det nye. Var der mange, der stod i kø? Ja, det var der da. Mm-hmm. Altså, de første 150, de fik en buket blomster. Nå ja, så kan jeg godt se. Så bliver det til... Så i april 1978, der bliver Fensmark Brugs udtaget til at skal være pilotbutik. Ja. For noget, de kalder landsupermarked. Der kom der jo folk fra hele landet. Uddeler og bestyrelser og folk fra FDB. Og skulle se, hvordan vi havde fået lavet det. Og der står jo så, vi skulle se, hvordan det hele skulle gøres. Og den bliver så åbnet. I april 1978? Ja, altså den der... Det er, hvad hedder den, pilotbutikken. Ja. De kommer jo og maler den. Den bliver malet i to nye farver, brunt og creme. Ja. Og det er så det, der skal være model for sådan en landsupermarked i hele landet. Ja. Jeg regner med, at der var cirka 300 butikker, der skulle laves ligesom. Og så får vi som de første en flaskeautomat. I 1982? Ja. Og det kan jeg jo se, det er Morten, der står der. Ja. Nu kan jeg jo kende. Bikuben har sagt lejemålet op, fordi vi selv bygge på den anden side af vejen. Ja, på den anden side af vejen, ja. Vi kunne jo sagtens bruge det, de havde. Ja. Der var de 100 kvadratmeter, det blev så brugt til at lave bedre personalefaciliteter og flaskerum, hvor man den der flaskeautomat. Ja. Skulle stå og... Der har vi jo så Urania, der er i gang med at spille her. Ja, ja. Så i 1982. Det er ved åbningen. Ja. Så er der i 1986 her. Ja, butikken bliver lagt om, og efter det nye, reviderede supermarkedskoncept, og åbner så ugen før påsk, men uden nogen festival. Næsten samtidig kommer der et helt nyt koncept, for FDB Supermarked 90 her det. Brugsen er interesseret i det, men vi venter, for der er kommet frem, at Bilka skal bygges. Uh-huh. Så vi får travlt med at fremlægge strategier. Det bliver besluttet at gennemføre S Supermarked 90 fuldt ud, med nye kassedisker, nye kasser, nyt inventar og så videre. Mm-hmm. Frysemøbler og andet det der. Ja. Efterfølgende billeder sort-hvid er fra åbningen af den nye typebrus i 1900. Det er første gang, vi bygger jo. Mm-hmm. Ja. Og der kan man så se, at folk de står her ved kølediskene. Ja, ja. Der er rigtig mange. Det er der, hvor vi åbner. Jeg kender hende, der kommer ind ad døren der. Ja, det er min farmor. Hvad? Det er min farmor. Er det det? Det er Valborg Christiansen nede fra Stadionvejen. Ja. Ja. Den gamle, det er Erik Holst. Den gamle miljøminister, det var svært at sige. Ja. Ja. Han var jo bestyrelsesmedlem hos os. Og så kom han sent hjem fra arbejde. Og når så de holdt bestyrelsesmøde, så det startede kl. 7. Og så kom jeg ikke helst, når klokken var 8. Ja. Og så måtte de gå det hele igennem igen, fordi han ville have det hele med. Ja, sådan er det.
Ja. Men Erik Holst, han var jo meget fremsynet. Mm. Blandt andet dengang, vi skulle have benzintank. Ja. Og det skulle vi jo betale for. Der siger Erik Holst til mig, vi skal lave en kalkyle. Og jeg anede ikke, hvad en kalkyle var. Det skulle vi gøre, hvad, om det kunne betale sig. Nå. Men han, altså, ja, det er nok lidt hårdt at sige det. Men jeg holder på, hvis ikke jeg har haft Erik Holst i bestyrelsen, så tror jeg ikke, den brus er ligget der. Havde den ikke det? Nej. Jeg tror ikke. Ja, der har vi jo så. Det er Greve Pigegarne. Ja, ja. Det er jo i forbindelse med, da brusen. Det er jo pilotbutik. Ja, den der pilotbutik, ja. Spil og holde koncert. Ja, og der kan man jo så se det gamle rådhus her. Ja, det gamle alderdomshjem. Eller alderdomshjem, det er det, jeg mener, ja. Jeg kan se det i Lasse og Mathilde. Ja, de var der og underholdt. Og, ej, det er altså lidt sjovt. Der går min mormor, Else Bak. Er det Else Bak? Ja, det er det da. Men jeg synes brusen har en lang og spændende historie. Og jeg synes også, det er vigtigt, at den bliver fortalt. Ja. Og så synes jeg også, at så du stopper så i, hvornår siger du? Jeg stopper i 1990. Ja, og hvem overtager så forretningen? Det gør egentlig her Lars Pedersen. Ja. Men han falder død om ved skrivebordet 7 år efter. Nå, og så kommer Hans Larsen. Så kommer Hans Larsen, ja. Som har den den dag i dag. Ja, ja. Og han har i hvert fald også fået den til at vokse. Det har han. Så man må sige, at I minder mig om hinanden. Ja, jeg når ikke Hans Larsen til knæene. Nej, men jeg synes alligevel, du har gjort det godt, sagde. Jeg er Eivind formand. Ja. Og det var vores 100-års jubilæum. Ja, Eivind Johansson, han var også gammel skolelærer. Ja. Ja. Det er vist nok, hvor jeg stopper, ja. Det var jo fordi, når der skulle vælges uddeler, så blev der jo indstillet nogen. Mm-hmm. Jeg tror, det var 72, der søgte, og så var vi 5, der var indstillet. Og vi skulle komme der til, det skulle være generalforsamling, der var vi kaldt ind til den 5. maj. Ja. I 1953, og så blev vi sat, vi skulle have konerne og kærester med, hvad de nu havde. Så blev vi sat, det derfor, jeg kalder det dyreskue. Vi skulle sidde der, formanden, det var Jens Peter Hansen dengang, han læste de her ansøgninger op og så videre. Og så da det var slut, så skulle der være afstemning. Ja. Der var... Jeg tror, der var 102 til generalforsamlingen. Det var mange. Så fik vi lejlighed til at sige noget. Hvad ser? Ja, ja. Og jeg kan huske, der var en af ham, der blev købmand over i, jeg tror, det var i Halvmagle. Han var indstillet, og så en komi, der var i brusen. Han var også indstillet. Og de rejste begge to op og sagde, jeg mig kender jo. Så jeg siger ikke noget. Nå. Jeg fik også ordet, og nu kan jeg ikke huske, hvad jeg sagde, men jeg kan huske, at jeg sluttede med at sige, at jeg kom i lære den 9. april i 1940. Ja. Det var en tirsdag. Mm-hmm. Og det var meningen, at jeg skulle starte om mandagen, men det synes min far var en dårlig idé, så det blev udsat til tirsdag. Nå. Og det var den 9. april. Ja. Og så siger jeg, så kunne det være meget sjovt at få en udviklerplads. Ja. Den 5. maj, 13 år senere. Ja, ja, ja. Men det var en, der havde vundet. Ja. Og skulle tage gratis varer i løbet af ganske kort tid. Ja. Jeg tror, det var et minut eller sådan noget. Okay. Og så valgte han brusen i Flensmark, for der vil jeg kende ham ikke. Det var da en god idé, så. Ja. Der var også et eller andet professionelt bandetømme. Ja, det var da et store indbrud. Nå. Selve butikken. Det er da nok det, jeg tænker på, så. Vi havde det der med pengeskabet. Ja, ja. Men
Det var noget, der foregik om natten. Ja. Der kom om morgenen, det kunne ikke være simpelthen. Der var hul op til loftet. Hold da. Så havde, der stjal de fra 200 til 40.000. 250.000. Hvad var det, de havde taget? Alt muligt. Kød og fjernsyn og symaskiner og sådan nogle ting. Ja. De, fandt man nogensinde tyvene? Ja. Nå? Jeg tror nok, de fik fat i dem. Jeg kan ikke huske det helt præcis. Nå. Men jamen, det var igen, det var det største indbrud i landet næsten. Det lyder eddermame stort, hvis man kan sige det sådan. Og så er der jo selvfølgelig også, står der her, der er nogle kunder, der mener, de har set bilen. Ja. Ja. Så måske det er derfor, at de er blevet fanget eller fundet? Jeg ved det ikke. Ja. Det var dem, der bor på den anden side af vejen der. Nå. Ja. Er det der, hvor der kommer benzinstandere? Benzintank? Ja. Ja. Ja, der har vi fået benzin sammen. Ja, okay. Men så er det, vi giver rabat. Nå! No. Ja. Der er hele brugens personale, der vi laver supermarked. Mm-hmm. Det var simpelthen i 1972. Ja, du kan prøve luften op. Ja. Hold da. Det var vores første slagter. Ja. Og der er Annie jo. Ja, ja. Inden vi slutter sådan med lige at... Så synes jeg lige, vi skal se det album her. Jeg synes lige, vi skal kigge i det. Jeg synes, I er så fine. Det er simpelthen, der Annie og dig bliver gift. Ja, ja. Og hvilket årstal er det? Det er 1950. 1950? Ja. Ja. Og hvilken kirke blev I gift i? I Slangerup. Ja. Det er rigtig gode billeder. Det er også en professionel fotograf. Det var det simpelthen, ja, ja. Det kan man godt se. Det er sjovt at have sådan et album her. Det er mine forældre. Mm. Min far, min mor og min lillebror. Ja. Han er 70 år i dag. Når nu du siger din far og din mor, ja, så kommer jeg til at tænke på det der ur, der står derovre. Det lille? Ja. Men det er for min mor, der er 55 år. Og skal vi så ikke lige høre historien om det? Det ur, der er inde i, det tilhører jo sådan set ikke. Det er min fars. Ja. Ja. Og det synes jeg var sådan en smuk historie, at du havde fået det af din mor, og det var din fars lommeur, gamle lommeur. Ja. Ja. Han faldt jo ned og slog sig ihjel. Ja, det sagde du godt. Ja. Så derfor synes jeg også, at han havde en plads i det program her. Men hvis vi nu lader billedet være slået op her med dig og Annie, og så vi sætter os ud i min bil og tager lyset og lighteren med, og så kører ud og tænder et lys for Annie. Ja. Og så mindes hende i dag i det program her. Men nu er vi simpelthen i Flensborg. Ja, så, det er vi. Så den vej har du kørt mange gange til? Okay. Ja. Der er sket meget i Flensborg i min tid. Ja, det er der. Alt de næsten bygger alle sammen. Ja. Alle de... Ja, de der huse, de var der altså. Ja. Men jeg synes da lige, at vi skal lægge vejen forbi Brugsen. Ja, men det kan vi da godt. Ja, så vi kører forbi Brugsen. Ja, det ved du hvad det er. Danmarks størst. Ja. Superbrugs. Ja, det er utroligt, og den ligger bare i lille Flensborg. Ja. Men han har jo gjort det godt, Hans. Ja, det har han. Så ingen tvivl om det. Jeg kan huske, han kom i lære over i Glumsø. Ja. Ja. Mens vi lige holder her, så holder vi jo her, hvor vognmandsgården lå. Ja, det vil jeg godt. Ja. Og hvor mælkemanden han boede også. Evald. Ja. Ja, ja. Har du mødt ham nogle gange? Okay, ja. Ja. Så, og her er simpelthen den store brugs. Yeah. Der er du tilbragt. Hvor meget blev det? 37 år? Ja, 37,5. 37,5? Ja, men de siger 37. Jeg siger 38. Nå, okay, så siger vi 38. Hvad tænker du om, når du ser det her nu? Ja, det er da godt. Hmm? Jeg synes, det er da fint. Synes du, det er sjovt at komme forbi? Ja,
Nu har jeg selv været med at lave fundamentet til det hele. Ja. Alt det der, det er jo bygget siden. Ja. Du så billederne jo. Ja, ja, lige nok, ja. Men det er ligger utroligt, så meget der er sket. Ja. Så er vi nået til Falsmark Kirke. Ja. Så nu vil vi gå ind og tænde et lys for Annie. Vi er heldige, at det tørre er der. Ja. Det var meget godt. Ja, der er ikke så meget ved at gå rundt i regnvejr. Nej. Det er værre at gå den anden vej. Ja, men tager, vi går bare stille og roligt. Jeg går næsten bedre med stokken end med rollatoren. Gør du? Ja, det synes jeg. Du så da godt ikke, vi fik rollatoren med. Jeg ved ikke. Jeg går sgu og falder i det. Ja. Jamen, nu står vi jo så her ved Annies grav, og det var jo missionen i dag. Det var en ny og gammel Falsmark lige skulle minde sin. Det der er Jørgen lige plante. Ja, ja. Det plante han der, det var hendes fødselsdag. Det er jo den 4. oktober. Det er en flot sten. Det var en eller anden dag, vi kunne sætte det. Så skal man sætte det lige for Annie. Så er hun også med på sidelinjen, ikke? Jo. Skal vi gå derned af, ikke? Ja. Ja. Det er en flot forsøg, fordi den der, vi var ude. Ja. Så er det her, vi har sagt. Ja. Ja.